Jeg har grønne ører. De grønne ører er inspireret af komponist og musiker Henning Christiansen. Han malede sine ører grønne og inviterede andre til at få malet grønne ører for at lytte til naturen og lytte til naturen som musik. Jeg vil med mine grønne ører lytte til byen og til grønne områder i byen. En af de lyde, jeg har lagt mærke til, imens København har været lukket ned på grund af covid-19, er, at jeg hver morgen ved 4-5-tiden er blevet vækket af fuglesang her fra min altan, hvor jeg står på Vesterbro. Det har i det hele taget været stærkt for mig at opleve et forandret lydlandskab. Jeg har kunnet høre fuglenes sang mere tydeligt, fordi der har været mindre trafikstøj. Og det er denne tydeligere fuglesang, som har inspireret mig. Lige nu sidder jeg oppe i et træ, fordi jeg forsøger at lytte til det her melodiske landskab oppe fra et træ. Jeg lytter fra et sted, som nogen ville kalde fugleperspektiv. Og heroppe forsøger jeg at være opmærksom på, hvordan lydene ændrer sig fra, at jeg har lyttet ved at stå nede på jorden, til nu, hvor jeg sidder oppe i træet. Det jeg hører, det er, at jeg sidder lige ved siden af en nattergal og høre nattergalens sang mere tydeligt, fordi jeg nærmest jeg må sidde over for den. Vi lytter lidt her. Og gør det meget spændende. Det er en meget vindstille nat, så derfor kan man ikke høre træet så meget. Det grene bevæger sig meget lidt, og det er jo også det, der gør, at det er en perfekt nat at lytte til fugle, fordi vinden ligesom ikke stjæler fuglenes sang. Jeg har bevæget mig hen til Sydhavnens fiskerihavn. Fiskerihavnen har en forbindelse til Lærkesletten på Amager Fælled, som jeg netop kommer fra. Begge områder er nemlig truet af at skulle destrueres til fordel for nyt byggeri som et led i, at København udvides. Det handler selvfølgelig om ekspansion og voksende indtjeningsmuligheder for Københavns Kommune. Og den her streaming, den dedikerer jeg til den demonstration, de to områders forkæmpere har arrangeret. Det er demoen Plads til Natur og Mennesker under parolen Køb Lærken fri. Og demoen, den foregår på torsdag den 4. juni kl. 17-18 på Rådhuspladsen. Og demoen er altså arrangeret af Fiskerihavnens venner og Amager Fælleds venner. Og lurer mig, om der ikke vil være en masse medbragt fuglesang at høre til demoen.
Det jeg forsøger her, det er at lytte. Og det gør jeg med mine fødder. Derfor har jeg også malet den grønne. Jeg lytter til jorden, jeg står på. Og jeg forsøger at lytte til de signaler, som jorden sender til mig.